sige, hvordan man beregner arealet i en trekant ved hjælp af sinus og sinusrelationerne. Så til at starte med, der tegner jeg en trekant her, og vi putter nogle værdier på A, B og C. I den her trekant, der kan vi så indtegne højden her, som kommer til at være højden til B, fordi grundlinjen hernede den hedder B. Så har vi længden A og længden C herover. Så ved vi så, at vi har sinus til vinklen hernede, og i og med at H til B det er vores modstående side, så bruger vi sinus til A hernede. Så kommer man til at hedde sinus til A, og det er så lige med højden til B, divideret med C, som er den her side. Da det er højden til B, vi gerne vil regne ud, så omskriver vi så højden til B, er lige med C ganget med sinus til vinkel A. Den her kan vi så sætte ind i formlen for arealet af en trekant, som hedder AT, som er arealet af trekanten. Det er lige med en halv gange højden gange grundlinjen. I det her tilfælde der er det højden til B, så vi kan lige indtegne et lille b her. Den kommer så til at hedde A til T, er lige med en halv gange med C gange sinus til A, så vi får ud af, at det er højden i den her trekant. Så det er C ganget med sinus til A, og i det her tilfælde der bliver G erstattet af et B, da B er vores grundlinje i den her trekant. Det her det er så arealet af en trekant, og på samme måde så kan man sige, ved hjælp af de andre vinkler og de andre sider, kan man gøre det på samme måde, så der kommer til at stå. Først så laver vi det her om, så der står en halv gange B gange C gange sinus til A, så det ser lidt pænere ud. Og på samme måde så gør vi det så med en halv gange A gange B gange sinus til C, og en halv gange A gange C gange sinus til B. Da alle de her tre er formler for arealet af en trekant, kan vi sætte dem i lige med hinanden. Og så kan vi så forkorte alle de her tre formler ved at dividere med en halv gange A gange B gange C i alle de her dele. Og det gør vi herover også. Og i den sidste herover. Og så kan vi så reducere, så der på den her side kommer til at stå at A sinus til A divideret med A er lige med sinus til B divideret med B, som er lige med sinus til C divideret med C. Og det her det er så sinusrelationerne, som vi kender dem, som også kan hedde A divideret med sinus til A er lige med B divideret med sinus til B, og at C divideret med sinus til C. Og hermed har vi bestemt, hvordan man ved hjælp af sinus og sinusrelationerne kan finde arealet af trekant.